God aften, og velkommen til Angora by Nights. Jeg hedder Simon, og i aften er det mig, der er vært. I går var det Esben. Jeg ved ikke, om du så med. Hvis ikke, så skulle du i hvert fald tage og se med i morgen, når det er vores tredje mand, Rune, som er vært. Og egentlig synes jeg, skulle da også, at du skulle blive hængende nu. For der kommer nemlig til at ske rigtig sjove og spændende ting her i studiet. Jeg får besøg af nogle spændende mennesker, som jeg glæder mig meget til at snakke med og høre deres historie. Jeg vil præsentere jer for aftens gæster. Vi får besøg senere i programmet af dyreterapeut Sødebo. For det er nemlig sådan, at jeg har valgt, at aftens program står i dyrenes tegn. Så det hele får lidt en snært af dyr og hvad dertil hører. Og før Sødebo får jeg besøg af en mand, der hedder Jarni Broby. Og Jarni har taget sin bror med, og der knytter sig en lidt skæg historie til Jarnis bror, for og det er jo faktisk den, vi skal høre. Men jeg kunne da lige løfte sløret for, at den her mand faktisk ikke er en mand. Det er hunden Freja. Tidligere menneske, i dag hund. Hvis du er spændt på at høre mere, så se med nu, for jeg vil introducere aftenens første gæster, Jarni Broby. Og hunden Freja. Kom derind med dig. Kom derind med dig, dumme køler. Kom du komme ind med dig. Kom ind med dig. Nu spiller vi vand af det hele. Nu skal vi lige have en stol væk. Du vil kun have en stol? Ja. Og hvad så med Freja, siger du? Det finder vi jo lige om lidt. Jeg tror, jeg lige jeg sætter den her. Her, Freja! Nu kommer du her. Jeg kan lige tage det vand der. Nu tager det vand der. Og så er det med det nede her. Nej, Freja, nu er ikke kaldt op i vandet. Freja! Freja! Nu kommer du herind i en dumme køler. Kan du komme herind? Kan du komme herind? Så passer vi på vandet nu. Så, nu sætter du det her. Kom så sæt dig ned. Kom så sæt dig ned. Nu breder vi tæppet ud. Ja. Og man skal have sæbe på. Velkommen til. Tak skal du have. Og værsgo at sidde ned. Jo, tak. Jarni, Og det var det trick senere. Nu hold nu kæft! Nu hold nu kæft! Så. Ja, senere skal vi se Jarni udføre hundetricks sammen med hunden Freja. Men allerførst skal vi måske lige vie et sekund til at høre, hvad der egentlig er gået forud for, at Freja er blevet som hun er. Ja, det er du nok interesseret i at høre om. Ja, det. Ja, det kunne forestille mig, du er interesseret i at høre om. Det er det, du garanterer interesseret i at høre om. I en eller anden forstand er jeg i hvert fald, ja. Det er de alle sammen. Ja. Nu prøver jeg at præsentere historien, sådan som jeg har forstået den. Og så må du prøve at bekræfte eller afkræfte, hvordan du har oplevet det. Det kan vi godt hitte på. Før hed Freja Torben. Ja, det var Torben. Og var ganske almindelig menneske, og din bror. Ja. Ja, ikke? Jo. Men så sker der det tragiske for 9 år siden. Nej. Nå? Ikke for 9 år siden. Dengang han var 9 år. Dengang han var 9 år, okay. Ja. Det er ikke altid, jeg lige har forstået, hvad det er, du har fortalt mig i telefonen. Det, nej. Det er en svær dialekt. Det er en svær telefon. Oh, Freja! Ja, kan du så komme herud? Så kan du også. Abort! Freja! Du er simpelthen nødt til lige at få... Kan du så komme herud? Også fordi, at det her... Sæt den i din skige hund. Det er dyrt udstyr, vi har her med mikrofoner og det hele, ikke? Ja, Freja, kan du så komme herud? Der er hundekiks. Freja! Så er den gal. Der er hundekiks. Nu løber han efter sin ene hale. Freja løber rundt efter sin hale nu. Se her, Freja, der er hundekiks. Eller det som... Der er hundekiks. Kom så. Ja, hent den. Torben løber rundt efter sin røv, kan man også sige. Nej, det der sker. Ja, du må hellere fortælle det. Da Torben er 9 år. Da Torben er 9 år, der har han en hund. Som han har haft en, han var 2 år. Ja. Som hed Freja. Som hed Freja, ja. Og dengang han blev... Og der snakker vi altså en fuldstændig normal hund. Fuldstændig normal hund. Som havde været hund siden... Det var en labrador. Ja. Så dengang, hvor Torben han blev 9 år gammel. Mhm. Der har min far, der har nu fået nok af den gamle køler. Ja. For den går og konstant og roer i hans ting. Ja. Og laver nummer. Ja. Med min far. Ja. Så en dag, så tager han af øks. Og så kløver han af hovedet over den. Så tager din far øksen og simpelthen hugger hovedet af Freja. Ja, for så giver han en gift. Og så kløver han af hovedet over den. Og så kløver han hovedet på den, ja. Og det var der, hvor han blev skør. Så tror han var Freja. Ja. Kom herud, Freja! Nu sætter du den i. Og siden den dag, så har jeg sgu passe på ham. Så har du haft ham som hund.
Uha. Så, alt nu med det her. Oh, kan du så komme væk? Kan du så komme væk? Frikke. Ja. En frikke hund. Ja. Han hele tiden kravler op på mig. Hvilken hundetype er Freja? Ja, det er vi tit prøvende spekulerer på. Ja. Det er, det er været nogle for dem, det var jo en labrador til at starte med. Ja. Men det er det længere. Det er det ikke. Nej, det er det. Nej. Det er vel... Det ved jeg frem ikke. Det ved du ikke rigtig. Nej. Nej. Der er han min hund. Og det er en hanhund. Nej, det er en hundhund. Nå, det er en hundhund. Ja, ja, det er Freja. Det er Freja, ja. Okay. Det er Freja, der er en hundhund. Nu skal han have en god ved. Nu kan du se, nu er han sulten. Ja. Nu er han fandme blevet sulten. Ja, kom så, kom her, Freja. Hva? Se, nu skal du se her. Ja. Kom så, kom her. Tak, godbilden. Kom så, kom her. Og nu ser han helt aggressivt. Kom så, kom her. Det er en københavner. Den københavner. Nej, det vil du godt have. Nå, det er ikke, der er ikke helt styr på... Nej, den skal vi lige træne, den der. Ja, den er lige træne, den der, ja. Det er lidt inspireret af Kvik fra Matador, kan jeg næsten forstå. Ja. Der er flere gode billeder. Der er flere gode billeder. Tror du, Freja vil kunne lide sådan en lille kammer her? Nej, det må du ikke give ham. Der får en dårlig mave. Skal vi snart se noget film? Ja. Det synes jeg, vi skulle tage at gøre, og så kan vi vende tilbage efter et lille indslag og måske se... Kom så, lige måske skridt! Se nogle hundekunstnere. Ja. Kunne det ikke være spændende? Jo. Ja. Så det prøv kan at se med derovre, ja. Så kigger vi lige på det indslag. Den hund, jeg kan få den hund til alting. Nej, det er ikke rigtigt, for jeg kan få den til alting. Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til Naturmagasinet, vores udendørs feature her i Angora by Night. Igen i aften er det selvfølgelig her ved min side, Rolf Engels. Lige præcis. Og Rolf, du er igen i aften klar til at svare på spørgsmål fra vores kære seere. Kanon. Det er du? Jeg er fuldstændig klar, mand. Det lyder godt, for der er nemlig kommet rigtig mange igen. På mail, eller hvad? Ja, på mail, ja. Ja, ja. Men jeg synes lige, vi skal starte et helt andet sted, fordi jeg kan se, at du ser en lille smule anderledes ud i aften. Jamen i dag har jeg iført mig faktisk det der hører til sådan en camouflage-dragt, nemlig hovedbeklædningen. Okay. Og her kan vi altså se, hvordan det er, Rolfes camouflage-dragt virker. Ja, det er imponerende. Godt, kom over og sæt dig igen, Kanon! Rolf, fordi vi skal i gang med aftens spørgsmål. Det skal vi nemlig, ja. Så hvis du gider at holde brillerne lige. Ja. Det skal jeg lige have den der. Skal du have lidt hjælp med den der? Det er som om, jeg skal lige have taget den rigtige vej. Er det første gang, du har den på? Ja, det er det faktisk. Skal jeg hjælpe dig her? Øj! Den sidder sgu godt nok fast. Den er bare, for vi er nødt til at klippe den der, Rolf. Havde du en telefon? Skal jeg lige ringe til Jos? Han har også en dragt her. Det føles som en flodhest i svanken. Ja, det er det. Det er et kinesisk slot. Jeg vil gerne kunne svare på spørgsmål allerede nu. Men Rolf har et lille problem med sin hund her. Nej, stop. Stop nu. Rolf. Jeg har et spørgsmål. Nej, ikke mere det nu. Det er faktisk seriøst, det er Jos. Og hvad sagde han så? Nej, Rolf, du skal ikke sidde og snakke privat snak. Nej, men han har altid lige nu, er det klar. Du er på job. Jeg sidder med en camouflage-dragt fra McClinsky, årgang 86, den russiske model, den sibiriske model. Så han var færdig at grine over, at jeg snakker virkelig. Men nu skal vi altså i gang, Rolf. Ja. Så enden, så må men du... den sidder fast på mit hoved, for helvede Jos. Så må du klare det med den på, Rolf. Jeg er ude. Ja. Hold op. Rolf, ej. Nu klarer du det med den der på. Ja, pose. Det må jeg godt. Hvem har i brillerne? Her er de. Ja. Sådan der. Sådan der. Er du klar? Jeg er faktisk ikke helt oplagt nu efter hele den omgang her. Nej. Kan vi tage en anden gang måske? Det vil være kanon at lige udsætte det. Det er okay. Vi vender tilbage en anden god gang med flere naturspørgsmål, hvor vi rent faktisk vil få svaret på dem. Det tror jeg, vi kan love. Sandsynligvis. Ja, man kan aldrig love noget naturen, Rune. Nej, det ved jeg godt. Men du kan love, at du vil svare på det næste gang. Jeg kan love, at jeg vil gøre, hvad jeg vil. Men hvis der lige pludselig kommer noget ikke... Godt. Det var fandens. Det er mig, der slår dig. Er det dig, der slår mig? Ja, jeg giver dig lige sådan et puff. Nå! Kanon! Puff.
så... Ja, her i studiet har vi stadig besøg af Jarni Broby og hunden Freja, som tidligere var mennesket Torben. Ja, det er jo godt. Hund. Ja, det er jo godt, hva'? Det kan han godt lide. Og du sidder og kigger lidt for... Ja, det kan godt for Freja der, ja. Godt lige at blive kløet bag øret. Blive kløet bag øret. Se, nu begynder han at love. Det er jo godt, Freja. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det love, det der. Jo. Sådan der, det er jo godt. Så ja, nu se, det er nu, han godt kan lide det her. Så, det er jo godt, ja, det er jo godt. Så, det er jo godt, Freja, hva? Så står vi, Freja. Han er jo helt op og kører nu. Så står vi, inden vi får balladen. Ja. Ikke også? Men det kan han godt lide en gang imellem lige at blive kløet bag øret. Men du er stadigvæk fastholdt, at det er en hundhund. Ja, det er det. Det er Gud, der er det. Freja, det er en hundhund. Det er Freja, ja. Det har det aldrig været. Du kan bruge kig bag på her. Han har ingen klodser, det har han ikke. Nej. Okay. Nu tror jeg, vi skal videre til aftens egentlige... Så vil du til at have kunst. Du kører rent ud. Ja, så tak. Hvad var det? Det var Freja, der tabte sine briller. Kom, så kom over hen brilleren, Freja. Over hen brilleren. Ja. Så tag brilleren på. Det er en af de kunst, han gør. Han kan selv tage briller på. Nå, han var simpelthen, ja. Eller hun var simpelthen begyndt. Nej, nu viser du, Simon, kom, og du selv kan tage briller på. Kom så. Nu tager du selv brilleren på. Se, det er noget, det han gør. Ja. Det er en af de ting, han er kendt på. Hvad siger du? Så, det er jo godt. Ja, det er jo godt. Ja, det er jo godt. Du kan selv tage brilleren på. Ja. Ja. Men du vil nok se flere kunstnere, det kunne vi mene. Ja, jeg kunne godt tænke mig at se nogle af de... Skal vi overbevise? De rigtige kunstnere, der er. Så, kom til her. Kom til her. Ja. Så, kom til her, Freja. Herud til. Det kunne være, vi lige skulle sætte noget musik på. Ja, det kunne vi godt prøve. Jeg tror lige, vi sætter noget... Så. Hyggemusik på. Ja. Så, kom her, Freja. Herud, så får du en god pil. Så, kom til Freja her. Så, ja, det er godt. Så skal vi se her. Nu, så kommer vi herud, Freja. Så er vi klar. Freja, så kommer du, så springer du igennem og ringer, hvis du kan springe igennem og ringe. Nej, Freja, du skal ikke lukke til det nu. Nej. Hvad er det, der sker der, Jarni? Det er, at han har lukket til mine testikler, det vil ikke have. Nej, okay. Vel? Nej. Fordi det gør han til dagligt, det gør han ikke til fest. Og lige nu, der er et fest. Ja, ja. Så igennem ringe, det er flot. Og så er alle, hvad du gør. Ja. Kom så. Ind i at ringe. Ja, det er godt. Det er godt, Freja. Så. Ja. Op igennem at ringe. Og ud her. Det er jo ikke at ringe. Ja, man kan sige, det er ikke, helt ubesværet. Nej, og det er noget af det, han kan. Det ikke også. Det kan være, du lige vil tage plads og lige at svare på en enkelt ting, før vi siger tak for nu. Ja. For jeg er da egentlig interesseret så, i at... Så sidder vi lige, så kan du få lidt af drik. I lige at så høre, lige få lidt af drik, hvordan jeres omgivelser har reageret på det skift, der der skete fra Torben til Freja. Ja. Hvordan har det været i Løgstør? Der har ikke været noget. Nej, der har ikke været noget. Nej, der har slet ikke været noget. Nej, de har reageret fuldstændig som normalt. Der har ikke været noget. Så, Freja, nu skal vi til hjemme. Okay, ja. Er det ikke rigtigt, Freja? Ja. Nu skal vi til hjemme. Tak for det. Det er jo hyggeligt at være på besøg. Så det vil han ikke have. Nej, okay. Det vil han ikke have, det er det. Nu skal vi... Ja, nu går vi, Freja. Det troede jeg egentlig ikke, at... Nej. Nu går vi, Freja. Nu har han blevet Freja. Nu er han for Freja rolig nu. Nu er han blevet sur. Ja, du kan bare lade de ting der stå. Freja, kom så her. Så, kom så, kom, nu går vi hjem. Tusind tak, fordi I kom. Kom så, kom her. Jeg tror lige, vi hopper lige til noget andet. Du skal komme med nøglen, Milton. Hvad? Du skal komme med nøglen, ellers kommer vi aldrig hjem. Jo. Nej, kom her, hjælp med det her. Jeg prøver at se, om nøglen duer som nøgle. Så prøver jeg at skrue den op. Det duer ikke. Det er fordi, det ikke sidder rigtigt. Så prøv at sætte dem ind igen, Milton. Så drej den rundt, Milton. Drej rundt! Den vælter i min pide. Drej rundt, Milton. Den vælter. Så sæt nosserne i gang med at rotere. Det gør jeg også. Det duer ikke. Vi er på vej hjem. Vi er på vej hjem, fordi vi har været ude at jage hele natten. Ja. Vi var på ørnejagt. Ja. Vi var ude med vores flyver. Ja. Nu låser vi mine nosser ud af vinduet. Ud af vinduet på flyvemaskinen. Så fløj vi rundt der. Ja. Så ramte vi alle de ender og de ravne, der var.
så ramte vi dem lige oven i øjnene. Så de ikke kunne se, hvor de var, så kunne vi, så var de nemme at fange. Ja, skal lige rette dem der. Hvordan ser de nu? Det ser rigtig godt nu. Bilen er fyldt med ørner ind og dadelfugle. Ja. Dadelfugle, og vi fangede en enkelt menneskefugl. Ja. En af den slags fugle. Som er sluppet fri. Han flagrede rundt, hvor Milton tog sine nosser og hængte dem ud fra flyet. Så fløj jeg. Og så fik han dem ind i galen i halsen. Han ligger og læser. Han ligger og læser i sin menneskefuglebog. Ja, han fløj rundt og læste derop. Ja. Han fløj rundt og læste skræk. Han fløj rundt og troede, han var vigtig. Ja. Ser det ikke ordentligt? Så faldt de ned. Så faldt de ned, og så ramte den ene rundt. Nå, så ramte ham op i hans røvhul. Og den anden ramte ind i hans ene øjenhul. Så sad han som en tang. Så trak vi ham op. Så fik vi ham op med menneskefjer og menneskefugle på. Der ville tage fat i mig og tvælde mig. Dengang vi kom deroppe. Han ville til at kramme om mine nosser. Ja. Og tage mine nosser op, og så forme dem rundt. Så han til at forme en statue af Milton ud af mine nosser. Nu skal vi hjem og have kogt den menneskefugl. Og så til dessert, så får vi have nogle stegte albuer. Stegte albuer, og så får vi en knastør hofte til dessert. Ja. Men I har jo ikke nogen nøgler til bilen. Vi får bare fat i en hestetand. Nu er tiden ved at være så fremskreden, at vi ikke rigtig har tid til mere her fra studiet. Så jeg vil sige tak for i aften, og det bliver jo så uden Sødebo, som vi egentlig skulle have haft besøg af. Men du skal ikke være ked af det, for han kommer bare en anden gang i stedet for. Se med igen i morgen, hvor Rune er vært, og have det indtil da, så satans godt.